August, kan du fortælle os lidt om, hvad I laver her? Vi filtrerer gæret, så vi får alle gærcellerne, de døde gærceller væk. Det er godt. Og vi skal op på 800, og vi er cirka på 300. Ja. Ja, der er 500 tilbage. Det passer. Godt. August, hvad sker der så nu? Nu koger vi op til 78 grader, så går vi ikke frit. Så vandet, vingæren begynder at koge, eller ikke, begynder ikke at koge, men alkoholen begynder at fordampes og kommer ud og løber ned og bliver afkølet i reagensglasset, som er omgivet af koldt vand, så dampen bliver til væske. Vil du så tige stille, Klit, og lade være at fyre det stikker på mig?